standardpanser, det er tonsvis af dem. Sherman, kalder den Bronson. En lille pige på 4 år med en panserflagskue tænde den op, party all night long. Altså, hvis det er ikke noget med Hitler eller anti-Hitler. Det var mere sådan, hvis alle de amerikanske kampvogne, det var sådan noget som politibetjente, der ville lave politivold. Ja, det kunne de godt lide dengang. Ja. Men det er godt til min ungdom, fordi jeg laver gratis SSP, det har jeg gjort de sidste 10 år, også i Horsens og i København, hvor jeg har været i 3 måneder. Så det giver unge mennesker fremtiden arbejdsløs. Men jeg skal ikke være en løftet pegefinger og sige, at I ikke må ryge hash, og I skal tage en... Kapitalisten vil have uddannelse. I skal være tekniker, hvis du er egnet til at være en poet. Måske er du den næste Tupac, for eksempel. Ikke også? Ja. Det skal være selvstyrende, så jeg glæder mig til alle mulige forslag, stille og roligt. Ja, Ungdom, menneskerne styrer, ikke systemet. Ja, der er sgu ikke noget galt i at ryge lidt hash en gang imellem. Nej, Og det kan vi sgu godt lide. det er ikke livsvigtig medicin, men det hjælper. Så kan vi drømme gode drømme sammen. Det er derfor, at i USA de forbød det i 33, fordi det var sådan noget, jeg synes, det var spændende at komme op til Harlem, være socialt sammen med afroamerikanere og hygge. Det var en af grunden til det. Og så den de kunne tjene penge på med racismen i USA. Det var ikke nok. Wow, hvide og sorte mennesker, også i sydstaterne, også ude på landet. Du ved, sådan noget som bunderøv og perker kan være gode venner sammen. Det kan systemet ikke lide. Så bliver panserne arbejdsløse. Langt og kort sagt. Det er en begravelse. Kunstige lemmer til fugle, der er kommet igennem stedet, så det er et godt tegn. Det er derfor, der er den gamle hedens spiral. Husk af Asetro. Ja, det var for ret. ret. Fra Spær Thor og Odin. Ja. Har du deres nummer? Eller i informationen. Ring til nummerflisen. Det her det er den vildeste tur på stranden ever.